Har I det godt? Ja. Fedt. det sidste år, der, til det her show, der laver jeg en joke omkring Red Barnet. Som har givet bagslag. Jeg laver en joke omkring, at Red Barnets fæser, de der står på strøget og stopper folk, at de ikke stopper mig. Fordi de bare kigger og tænker, vi ikke stopper ham der. Vi har lige reddet ham, der er ingen grund til at... Det er en god joke, men det der så sker er, at Zulu lægger klippet op, så de får en masse visninger. Så nu bliver jeg stoppet hele tiden. Af grineren facer. Så jeg vil gerne lige benytte den her lejlighed til at kigge ind i det kamera og sige, hold op. Undskyld, jeg gider ikke mere. Altså, jeg lover, jeg laver aldrig en joke om Red Barnet igen. Men sidst jeg bliver stoppet, ikke? Jeg bliver stoppet af en facer, som også var sort. En såkaldt black facer bliver stoppet af. Det var sidste joke! Det var sidste joke! En ny ting, der er sket i mit liv, det er, at i det her år, der er folk begyndt at lytte til mig. Undtagen lege, jeg ved ikke det. Jamen, det er en ny ting i mit liv generelt. Jeg skal lige vende mig til det, kan jeg mærke. Jeg kan huske for eksempel, da jeg gik i folkeskole, ikke? Hvis jeg har rækket hånden op i timen, så plejer min lærer at sige, har du noget med timen at gøre, Mohammed? Det ved jeg ikke. Det er derfor, jeg rækker hånden op for helvede. Jeg brugte store dele i min folkeskole bare på at sidde med hånden op i timen sådan her. Det blev heldigt i dag. Okay. Men det var også fordi, jeg havde en mærkelig skolegang. Der var på et tidspunkt, hvor jeg klassede sådan en afrikansk dreng. Det var fucking mærkeligt. Der kommer mere. Nå, men grund til, at det var mærkeligt, det var fordi, at han hed Ulrik. Ulrik er alle navne i hele verden. Det er suverænt det blegeste navn, du kan have som dansker. Det skider jeg på. Prøv, jeg er ret sikker på, der har været flere mennesker på månen, end der er sorte mennesker, der hedder Ulrik. Det er faktuelt korrekt. Ja, jeg kan huske først, da jeg kom ind i vores klasse, ikke? Der siger vores lærer til os, vi får en ny dreng i klassen. Han hedder Ulrik, siger hun. Jeg tænker, okay, fint nok, så kommer der ind i det der rødhårede bleg fyr, der vejer 30 kilo. Så kommer der bare sådan en kulsort menneske, der hedder Ulrik. Jeg tænker, det gør du kraftedeme, ikke? Så kommer han bare ind i klassen, og så sætter han sig direkte ved siden af mig. Det har noget med timen at gøre. Hvad fanden er det der? Så får jeg at vide, at det er fordi, at han er adoptivbarn. Han er adopteret simpelthen. Og det forklarer jo naturligvis 0% af mit spørgsmål. Hvad fanden er der sket? Hvordan fanden er han kommet til Ulrik? Har der stået to pære danske forældre? Bare stået sådan en adoptivkontor, bare kigge på sådan en lille sort dreng. De har lige fået ham, bare kigge sådan der. Ja, Samba, siger du, han hedder. Okay. Ej, vi tænker mere end Ulrik her. Jeg kan godt forstå, hvad de her forældre var ude på, ikke? Det giver god mening. De har brugt på at være søde, ikke? De har bare tænkt, ham er drengen. Han skal have de bedste forudsætninger i klassen. Han skal blive en del af klassen. Han skal ikke blive mobbet. Men han blev mobbet. Prøv at der gik 2 dage, så kaldte vi ham for Nær Ulrik. Jeg skal lige sige, han har det godt i dag. Altså, han har ikke taget skade af den mobning der. Sidst jeg mødte ham, der havde han fint. Han fået en kæreste og alt muligt. Nær Ulrik. De har fået et lille barn, der hedder Lars. Hvor er du, jeg kunne få at gøre en dag, når jeg selv får børn, ikke? Jeg kunne få at give den bare fuldstændig random navn. Bare for når folk kommer på besøg, så kunne jeg sige, nå ja, det her er mine børn. Ja, det er Fatima. Det er Ahmed. Det er Torben, der sidder derovre her. Torben skal være læge. Det går ikke særlig godt for Ahmed, men vi arbejder på det.
Det må jeg skrive for Ulrik på et eller andet tidspunkt, når han skulle søge ansøgninger. Få et job, ikke? Så en fin ansøgning. Hej Ulrik, jeg vil gerne have et arbejde. Så han dukker op jobsamtale, så sidder en arbejdsgiver der. Nå for satan. Det var ikke det, jeg regnede med, at skulle se. Men det er godt forsøgt, Abdi. Jeg håber personligt, at han bliver ansat i et callcenter. Det håber jeg. Jeg ved ikke, om I ved det her, men jeg har selv arbejdet i callcenter i mange år. Og jeg ved, når man arbejder i et callcenter som indvandrer, så bruger man danske navn, når man ringer ud. Det er rigtigt. Det er det mest fucked up, jeg har oplevet hele mit liv. Så sætter bare en indvandrer i et callcenter. Ja, det er Kasper. Skal du have et abonnement? Det gør man åbenbart, fordi man ringer og siger, det er Ahmed, skal du have et abonnement? Så får man mere bare sådan, hvad er det for et abonnement? Et medlemskab til ISIS, det vil jeg ikke have. Prøv her, jeg vil give alt, hvad jeg ejer, for at sige, at du ikke arbejder dagen, bare en dag. Bare se ham stå sammen med de andre drenge i pausen. Hvad så, bro? Hvad hedder du så? Jamen, jeg hedder Ulrik. Det gør vi alle sammen. Jeg tror til enkelt, at en arbejdsgiver, ikke? Han vil blive glad for at se sådan som Ulrik. Han står og tænker, hold kæft, det der, det er smart, mand. Du har skiftet navn på forhånd. Genialt, mand. Kom i gang, tag plads. Begynd at ringe, mand. Så sidder Ulrik og ringer ud. Ja, det er nær Ulrik. Du ses, det er Ulrik! Jeg kan huske, da jeg arbejdede derude, ikke? Jeg plejede bare at ryge mit eget navn. Jeg er pisselig glad. Altså, jeg fandt også ud af, at det faktisk meget nemmere at sælge ting, hvis du siger, hey, det er Mohammed, jeg kan sige den adresse, skal du have en telefon? Jeg er sikker på, når den her udsendelse det bliver sendt, ikke, så kommer der til at være en masse fulde mennesker i byen, der kommer til at råbe nær Ulrik efter mig nu. Men det er stadig bedre, end de folk, der råber Melvin efter mig, så på den måde er det... Godt, tak skal jeg have.